Er det road movie? Det er road movie. Det er road movie. Okay, så... Okay. Hvad så? Er I klar? Ja. Så klar. I er alle sammen klar? Ja. Okay, det er fandme godt at høre. Så vi sidder der bag skærmen med cola i sin hånd og lange blege arme og kroppen på et ton. Det er jo datalogen, en nørd, det er jo klar. Med koffein i blodet og cybersex parat. Og da det næste morgen en kvinde træder ind og vækker datalogen, han fatter ikke en pind. Det er hans lille søster, hun mangler sin BH. Og datalogen ryster, det er ham der har den på. Jeg håbede, jeg tror Så der er ikke noget datalog i huset. Okay, højre eller venstre? Højre eller venstre, ja. Venstre. Kat eller kone? Nej, det er højre. Vil du bruge nettet, eller hvad? Der blev fundet trådløs. Altså til højre, ikke? Fuck, var der meget trådløs lidt omkring. Dannys netværk. Jeg tror, den er teori, jeg havde tidligere. Højre eller venstre? Venstre. Venstre. Højre. Altså, vi kom fra højre, men vi skal jo i virkeligheden. Vi skal mod. Ja, vi